Velkommen til Det kommer an på podcasten, hvor vi snakker om, hvordan man øger muskelmassen mest muligt og bliver stærkere. Hvis du ikke har tid til at høre alle episoderne og lære, hvordan du gør det på egen hånd, så vil jeg altid gerne hjælpe dig. Du kan kontakte mig ind på min hjemmeside. Links er i beskrivelserne rundt omkring. Og derinde kan du vælge, om det skal være online, jeg hjælper dig, eller fysisk personlig træning hernede i MNP Training Club. Velkommen til, og jeg håber, du kommer til at nyde dagens episode. Velkommen til en ny episode af Det kommer an på. Jeg håber, I har det godt derude, fordi vi her i sofaen, ja jeg siger, vi har det også rigtig godt. Jeg er endnu en gang øh, så heldig at øh, have Robbie med som gæst. Vi snakkede om armtræning sidst, øh, hvis jeg selv skal sige det, er en ret overdød episode. Øh, hvilket jo er meget heldigt. Og i dag skal vi, øh, skal vi snakke omkring pre-workout og cardio. Ja. Ja. Sindssyge emner. Sindssyge emner. Ja. I hvert fald. Og grunden til at vi skal det er, er fordi at øh, da vi sad og snakkede om hvilke emner vi skulle vi skulle uh, snakke om, så uh, trak Rabi lige uh, TikToken op og sagde at, at det var nogle ting som som du havde lavet video om, som folk altså fik noget værdi ud af. Ja. at høre. Uh, så det store spørgsmål jo er nu er pre-workout nødvendigt? Kort sagt, nej. Det er slet ikke nødvendigt. Mm. Øhm, også bare alt for meget præs i pre-workout, som du ikke har brug for. Alt mulige ting, som kan gavne. Nogle ting, nogle af tingene kan gavne træning, men de kan ikke rigtig gavne styrke træning. Mm. Så det er gavne en anden form for træning. Æh, Hvad kunne det være? Udholdningstræning, løb mm. eksempelvis. Æh, der er nogle ingredienser i en workout, der gavner specifik udholdningstræning, selvom det er reklameret for styrketræning. Så er det lidt sjovt, ikke? Æh, men det er fordi, der har noget, der er nogle ting, for eksempel, I kender godt den her kildende fornemmelse, man får. Mm. Betalanin. præcis. Æm, som ikke gør noget for, for styrketræning, det gør faktisk mest for udholdningstræning. Så øh, vi kan ikke bruge det så meget, medmindre du med alle dine løfter, så løfter, med alle dine øvelser, så løfter du over 15 reps. Så går ud for, at du ikke gør. Æh, så man kan ikke, der er mange ting, man ikke rigtig kan bruge til så meget, øh, og mange er pyrograder også underduseret. Øh, så, um, yeah. så hvis der er nogle relevante ingredienser, vi kan bruge hjemme, så er der ikke så meget. Så er, så er der, der ikke, ikke nok af det? Så er der ikke nok af det, lige jamen. præcis. Nej, lige Alright. præcis. Øh, det er jo sjovt, den her kildende fornemmelse, det er jo ofte den, man associerer som værende. Det fede, re out, Og den her, øh, det er ligesom ømhed og pumps. Hmm. At det er sådan, det er ikke nogen følelser, det er, ikke, det er ikke noget vi som sådan kan bruge til at diktere om det er godt, mm. ja. men det føles altid nice. Præcis. Det, og det ja det er mind tricks. Mm. Så sådan en, en god træning hvor man virkelig har haft god pump på og man er øm en dagen efter. Huh, det ja. har været nice. Præcis. Og det samme med pre-workout at når man drikker et eller andet og man har den der mine ører altid klør. og sådan, nu, nu virker det. Ja, nu virker det. Nu så virker så det. sådan okay så bliver det en, en god træning. Ja. Øhm, så hvad skal man overhovedet bruge pre-workout til? Og er det også, nu bliver jeg også nødt til at sige, de pre-workouts, du sådan refererer til, er jo nok ofte de udenlandske pre-workouts, Ja, pre ja okay? præcis, ja. Så øhm, lige nøjagtigt. Altså vores, altså de danske mærker, danske producenter, der laver pre-workout, mange af dem er faktisk rigtig fornuftige, øhm, doserede, øh, og de er også en rigtig fornuftig dosering af koffein, især de udenlandske pre -regouts. Så i et scoop kan du få 300-400 mg koffein, det var sådan noget. Du har ikke brug for så meget. Det kommer selvfølgelig an på din størrelse, men mange af har ikke brug for så meget. Øhm, og det er også sådan, fordi der er også mange mennesker, der tror, man kan bygge en tolerance af koffein, som også er en skrøne, vi kan komme lidt ind på. Mm -hmm. øh, men koffein kommer altid til at virke. Øh, det er mere den er beta analin effekt som den er kildende sensation, du kan bygge en tolerance over Og hvis man føler, at man mangler den, jamen så begynder man lige pludselig at tage flere scoop, fordi mm -hmm. man mangler den der kildende sensation. Øh, så den kan godt dulme lidt efterhånden. Så men koffeinaffekten, den kommer altid til at sidde der. Den kommer ikke til at... Men kan virkningen så... Øh, for det vidste jeg ikke, at tolerancen for koffein er en skrøne. Men kan... Øh, for det første, hvorfor troede man det? Hvis du ved det. Jeg, jeg ringer til samme jeg ringer, hvor den kom fra, den skrøne. Men man har jo bare alt, altid ofte hørt, fordi man kan bygge en tolerance nærmest for alting. Mm. Øhm, så tror jeg også bare, at det samme galt med koffein. Men den her effekt... Øhm, og der har været en, kan jeg ikke huske, hvad gammelt den rapport, der var, øhm, og den hedder ret sjovt, øhm, titlet på den er, den hedder, Kan der still have my cup of coffee? Mm. Øh, den her rapport, den var relativt lang, og de kom ind på, at de fandt så ud af, at samlet konklusion var, at tolerancen bliver ikke bygget af øh, koffein, så du kan stadig holde dig til den samme effekt, øh, og det vil stadig virke lige så godt, som du tog koffein for første gang. Men lad os sige, at du ikke har taget koffein, min, min kæreste for eksempel, hun drikker ikke så meget koffein, mm. Så den er en fornemmelse, den er, den er ny for en, så man tænker, wow, hvor kommer det fra? Men du bygger nok en, du bliver bare mere vant til den her, wow-effekt, du får, som du, den virker lidt med. Men hvis du bare minder dig selv om, okay, nu er jeg mere frisk, mm -hmm. fordi jeg har taget noget koffein, så kommer det stadig til at virke, i hvert fald. Og så det er det måske det, der har opbygget skrønen, er at, når du ikke har fået koffein længe, og ikke fået den der ja. følelse, at så har man tænkt, nu virker det bedre, ja. og nu skal nu Når den aftager den følelse, så øh, <laughs> Lige for så er det, at man... Øh, nå, interessant. Ja, yeah. ja. Yeah. So, um... For jeg vil sige, øh, jeg er egentlig ingen skid om det der. Mm. Men jeg kan godt relatere til det, og jeg kan også godt... for jeg føler altid, at når jeg drikker en Monster, mm. eller en Pepsi Max for den sags skyld, at jeg øh, bliver opkigget. Yeah. Så hvis jeg sidder om morgenen meget tidligt hernede, og jeg sidder sådan virkelig og fucking ikke kan jeg holde mine øjne åbne, og jeg gaber og sådan. Bare det, jeg tager en Pepsi Max, så kan jeg rent faktisk. Okay, stopper jeg med at gabe, og jeg kan fokusere. Yeah. Og der er ikke altså, så meget koffein relativt til en monster for eksempel, eller relativt til, at man troede, man har opbygget en, øh, en øh, tolerance, og man derfor så skal have mere for at få samme effekt. Øh, så er en cola en relativt lille dosering. Det er fuldstændig. Relativt til, hvad man har troet, jeg ja, måske. Ja, yeah. Giver det mening? Ja. Øh, okay. så, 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 det giver jo egentlig en god mening, det der med, at, at igen så er det placebo, der bare Præcis. spiller et pus. Ja, og det er også fordi folk, mange folk tror, at de skal stoppe med at tage koffein for at få den samme effekt, efter de holder så holdt, kan mm. du på at holde pause i to uger, mm. for at håbe på at få den samme effekt, men det var der, den rapport byggede på. Ja. Den var bygget på, er det nødvendigt at tage pause, for mm. fordi bygger man tolerance, men de fandt ud af, at pausen ikke var nødvendig. Øh, så, øh, men så skal man også, det er selvfølgelig også vigtigt at vide, hvor meget koffein man skal have. Øhm, og de kiggede den her rapport også så på, at de, sigter efter, jeg tror, at den hedder, hvad, et sted mellem 2-6 mg koffein per kilo kropsvægt. så hvis du er en større person, der er lidt mere aktiv gennem dagen, jamen, så kan du godt ligge op i den høje ende. Som mindre person, der ikke er så aktiv, skal du nok ligge i den lave ende. Men i hvert fald i det spænd er det et rigtig godt sted at ligge. Øhm, og så så skal man selvfølgelig også huske på, at koffein har en halveringstid. Øhm, det vil sige, at hvis du, lad os sige, i sådan noget bare altid. Altså for eksempel, jeg kan finde på at drikke en kop kaffe nu, heragtigt. Øhm, og så hvis jeg skulle træne, så drikker jeg en kop sådan en lille monster. Øhm, og så en lille monster. En lille stor monster. <laughs> <laughs> for i sådan en kop kaffe, ja, jeg ved ikke, tro sådan en lavkagehus fra kaffelater fra lavkagehuset, der tror nok måske 180 mg koffein. Øh, og så efter um, 6 timer, så halverer det så øh, den mængde. Og så er jeg så en monster, en halv time før med træning. Og så tilfører den så over den her halverings, øh, ja, den halverede effekt af koffein. Ja. Øh, det skal man så også huske på, så man ikke bare kommer til at ophobe alt det her koffein øh, af hinanden. Hvad betyder det der halvering? Så der er jo 180. 180. 180, så efter 6 timer, så kan det blive til 90. Ja. Så den bliver halveret, den er hvad betyder at det bliver 90 mg? At du har en virkning af 90 mg? Ja, præcis. Nu, okay. Men det, er, selvfølgelig, det er jo meget firkantet at 90. Det kan, ja, ja. det kan, variere virkelig meget. Og ja, ja. kan også være... Det behøver ikke vende at være 6 timer, det kan også være 4, det kan være 3. Det For eksempel skyld, præcis. 180 gram efter 6 timer, 90. så er det halveret til 90 ja, præcis. grams også. effekt, du har stadigvæk. Ja. Øh, og så hvis du tager en monster, lad os bare sige på 200, eller også bare på 180 ml, mm. efter øh, 4 timer, så tilføjer du 180 til de 90. Ja, præcis, ja. Og det bliver så knap de her 300, øhm, som... Som du har effekt af. Ja, til min træning. Og det passer jo rigtig fint for mig, mm. så jeg kan have en rigtig god træning. God. Ja, Okay. Ja, det behøver jeg ikke. Men det er ikke så firkantet, som vi lige sagde? Nej, overhovedet ikke. Det var ikke. bare for eksempel. Præcis, det er lidt mere okay. nuanceret. Ja, lige præcis. Nå, okay. Ja. Grunden til, at vi overhovedet snakkede om koffein, er også fordi, at, at det er sådan set en af de... Øh, ingredienser, som er i de her pre-workouts, som nok har den største effekt, Fuldstændig. på om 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 du får et boost af energi ja. til din træning. Ja. Øh, så, så hvad er sådan, hvad vil din anbefaling sådan være? Vil du sige, du sagde i starten, at nej, man har ikke behov for pre-workouts, men sådan, hvem synes du, og hvilke pre-workouts, altså hvem synes du har brug for pre-workouts, og hvilke pre-workouts skal man, skal man tage? Hvis man overhovedet skal tage en pre-workout, eller man bare skal tage en kaffe fra lavkagehuset, eller en lille monster over for køleskabet. Jeg tror... Hvad er din holdning? Altså de fleste, nogle mennesker, det kommer jeg sådan an på, hvad man, hvis du har en rimelig, rimelig presset dag, rigtig meget at se til, jamen så har du 100% brug for et eller andet opkvikkende. Øhm, altså pre kan godt fungere meget fint, men så er der så meget en god idé at kigge efter ingredienslisten og se hvad der er i og hvor meget der er i er det i stedet bare købe impulsivt og ikke tage hensyn til hvad der er i mm. øhm, en monster jeg føler kan være et rigtig godt øhm, erstatning til pre du kan også bare købe koffeinpiller som er bare ren koffein øhm, og så en piller, typisk bare 100 mg og så en halv time før din træning kan, du, kan man tage en, to, tre af dem afhængig af din størrelse og din dag øhm, så ja, koffeinpiller vil jeg faktisk helst anbefale en pre-workout fordi du højst sandsynligt ikke ved hvad der er i og hvad de forskellige ingredienser gør mm. i systemet. ja, så det er det meget bedre at bare holde sig til noget du rent faktisk ved hvad er ja. og som giver dig den effekt du rent faktisk søger Præcis. i pre-workouten ja, lige unødvendigt klart ja. Alright. hvad tænker du sådan med øh, placebo effekten, For jeg kan huske dengang at øh, mig og min fætter var træningskammerater øh, da vi begge boede i Silkeborg så jeg jeg altid hjemme med ham, så spiste vi, og da vi så havde spist, så lavede vi en pre-workout, vi lavede no-explode. Ah, no, ja, jeg kender Explode. det. Jeg kender Æh, den, og så sagde det bare, <skrællet> når man øh, åbnede den, ikke? og så så vi Steve Cook, eller vi så uh, Dorian Yates videoer, eller vi så et eller andet, bare et eller andet træning med den, træ med den muskelgruppe, vi skulle ned og træne. Det var fuldstændig en dejlig tid. <skrællet> der er jo et eller andet øh, placebo i det her med at tage pre-workout. Der er noget ritual også. Og sådan, hvad, hvad, sådan, hvad tænker du om det? Det virker. Altså placebo er en ting, der virker 100%. Om øh, og man synes, den er en latterlig ting eller ej, men man skal virkelig ikke undervurdere, hvor, en, hvor kraftig øh, dit sind er, hvor din hjerne er. Og for eksempel, den her beta effekt den her kildnedsension, hvis det kan få det til at tro, at du får en god træning, jamen okay, men så fint. Så kan du bare købe beta alene, som bare alene-tilskud, og så bare tage det, hvor du får den samme effekt af det. Mm. Så, øh, så placebo skal man sætte ikke under ud der. Nej. Det er en rigtig... Det kunne så også være, at man skulle købe en af de danske producenters, ja, Pre-Workout, som så bare er, er, er... som de får i så en kritik for, men det er bare fordi, folk tror, at det skal være fuldstændig AK-47 og øh, øh, Training Math øh, nærmest, men... Ja, Pre-Workout, den skal hedde et eller andet med død og ødelæggelse, ikke? Præcis. Øh, for at det er godt At man faktisk bare kan købe en pre out Fra de, de danske øh, producenter mm. yeah. Og så være ok For der er også beta-alanin i yeah, Ja, det er egentlig. de fleste, præcis øh, Fordi at, at det her med pre out Og beta-alanin Den der kl øh, kildende, kløende fornemmelse Er jo blevet lidt associeret med hinanden Fuldstændig Ja, så, ja. Det er rigtigt, præcis ja. Klar. Men hvis du ikke er afhængig at, at have et ritual Eller have den der kildende fornemmelse Så vil koffeinpiller Eller en energidrik Af en eller anden form Være Brut. noget der Eller en kop kaffe Noget der er mere eller mindre bare ren Koffein basically mm. Hvad er dit, uh, din anbefaling? Altså hvis, I forhold til monster Koffein Hvad man skal Eller hvad tænker du? Min det er anbefaling? bare at, at sådan i stedet for Jeg siger Det du egentlig anbefaler mm. Det er ikke at købe pre Ja Hvis du ikke har En form for ritual Nej eller, præcis lige ja. Men sig. hvis du bare gerne vil have en effekt, ja. bare vide, hvad er det, jeg får mm. den bedste træning af, så kunne du lige så godt efter din mening koffein. koffein. præcis. Om det er piller, kaffe eller energidrik. Ja, præcis. Det er lidt lige meget. Det er, lidt er det korrekt forstået? Det er nok rigtigt. No no yep. Men, ja. afslutning. Mm. Skal man så sige. sige, koffeinpiller og en kaffe har en lille fordel i forhold til monster. Mm. Den her opkvindende effekt. Vi har også noget i monster, der hedder taurin. Det er en dulme effekt. Så det går grund til, at de bruger taurin i monster, fordi koffein den opkvikker dig, for at så udligne det. Så det bliver alt for opkvikket, så kommer den taurin for at give den dulmende effekt. Så hvis du kun vil have den opkvikkende effekt, mm. så bare ren kaffe eller koffein. Ja. Nice. Bare lige. Pro tip. Ja. Og det er jo det, man kan se, der står øh, faktisk helt ved låget rundt, der står der taurin. Præcis. Ja. Øh, så nu ved du, hvorfor fanden, at det står der, og ja. hvad det er for noget. Præcis. Cool. Så skal vi også lige hurtigt vende Cardio mm. som et emne i dag. Og øh, skal man lave cardio for at tabe sig? For at tabe sig? Godt, den lige kom. For at tabe sig. Mm. Øh, nej, det skal man ikke. Og ja, grund til, at du bider mærke i at tabe sig, det er fordi, man kan lave cardio øh, for andet end at tabe sig. Præcis. Man kan jo lave cardio for at komme i god form og alle mulige andre ting. Så for at tabe sig, mm. skal man så lave cardio. Nej, og det kan det faktisk godt. Altså, hvis man gør det for meget, så kan du godt skade med, om det gør gavn i, i sidste ende. Super, altså, fordi for sundhedsmæssige årsager er cardio virkelig, virkelig godt. Så hvis det er derfor, du gør det, så endelig bliver ved med det. Mm. Men hvis dit hovedmål er at tabe dig, jamen, så behøver du ikke cardio. Øhm, og det ser med, det kan faktisk bare påvirke din samlede øh, forbrænding gennem hele dagen. Øhm, vi har også, som vi snakkede om lige før, morgen og jeg, vi har noget... Øh, ikke en teori, men en ting, der hedder kompensatorisk energibesparelse. Jeg har også lavet en lille opslag om det på et tidspunkt. så det her kompensatorisk energibesparelse, det betyder stort set, for hver fysisk aktivitet, du laver, vil din krop begynde at begrænse dens aktiviteter. Ubevidste handlinger, du ikke ved, du kender til. Alt det her, hvor man tripper med fødderne og hænderne, det vil den naturligt begynde at gøre mindre af. nemlig fordi, at den er mere udkørt igennem dagen. Så hvis du både laver styrketræning, og hvis du laver tre kvartaler en times cardio, tre gange om ugen, jamen din krop vil begynde at være mere stillesiddende, mindre aktiv, så er din samlede energiomsætning for hele dagen vi mindre, fordi at du kan brænde 300-400 kalorier på en cardio Men så det udligner sig faktisk bare i sidste ende, hvis du ikke laver cardio. Øhm, ja. Så det, jeg tror, at det cirka 30 af din Det omkring. ikke lige hænger op på det, men der er i hvert fald noget af det, der bliver påvirket. Ja. Ja. Så hvis I ser med på YouTube, så kan I se, at Rappi han sidder meget med sine hænder og fakler med dem, mens han snakker. Og det er jo sådan Præcis. nogle ting, kroppen begynder at spare lidt på, Præcis. fordi den bliver træt og udkørt. Yeah. At, sådan, at man ikke bruger sine hænder lige så meget, man blinker ikke lige så meget øh, med øjnene de steder. Man sidder bare helt ja. Yeah. Fuld, fuld, med åbne øjne. Fuldstændig. Blinker overhovedet ikke, man er et rigtig creep. Fuldstændig. Øhm, det er også lidt det samme, der sker, hvis man kommer til at lægge sig for lavt i kalorier. Præcis. At sådan, okay, du giver ikke kroppen nok energi, så nu bliver jeg nødt til at spare på alt muligt andet, du ikke ved, jeg egentlig sparer på. Ja. Så så både det med at lægge så lavt i kalorier, og det der med at lave for meget, øh, kan rent faktisk have ja. en dårlig effekt. Og det kender så nu har jeg konkurreret her på prep, og dem der, ser det, der har været på prep, de kan også se når de er dybt ind i deres cut, deres vægttabsforløb, når de skal op på scenen, øhm, så er de fuldstændig zombie. Altså de bevæger sig nærmest ikke. Mm. De prøver bare fuldstændig på at spare så meget energi de kan. Øhm, det er en af de ting, der sker, og det er en af til, at de må nødt til at spise mindre, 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 mindre. Det er fordi, deres forbrænding bliver bare mindre, fordi de bevæger sig næsten ikke. Så så er det en af de ting, der sker faktisk, hvis man, kan, hvis man drager sammenligning med det. Så hvornår ved man, øh, fordi man kan jo sagtens bruge cardio, mm. selvom man gerne vil tabe sig. Ja. Så, så hvornår, ved, hvornår ved man, at det er, øh, det gør mere skade end gavn? Altså, man ved man, man skyder sig selv i foden ved at stå på master og, og, kan det også komme lidt an på øh, Stærmaster, for eksempel? Det er den her evige trappe, man kan gå på. Ekstrem hård form for cardio. Mm. Ikke bare... Øh, det er ikke bare at gå en time der. Altså, det er fucking exhausting. Det er fuldstændig. Ja. Så er det også noget med måske at vælge typen af cardio, fordi du kunne sagtens lave den time cardio, men hvis du gik en tur udenfor, så vil du have den samme mængde, du måske ikke forbrænde lige så meget, men du får brændt mindre på din gåtur, men du vil forbrænde mere i løbet af dagen, fordi at det er meget mindre trakserende at lave. Præcis. Giver det min? Ja, lige nu Og så igen, der vælge intensitet af din cardio. Og man kan også programmere det smart, hvis man gerne vil det. For eksempel, hvis man, hvis man nu gerne vil lave cardio, hvis man synes, det er så fedt at bruge cardio som et værktøj til vægtabelsen, jamen så i det mindste prøve at skrue intensiteten ned med sin styrketræning. Så det handler der med, at spare på intensiteten, men som Morten siger, for at spare intensiteten med din cardio, så er det bedre at vælge noget, der er mindre intensitetskrævende. Det kan være skridt, bare stille gågang, eller stille gang hedder det, i stedet for stærmarser, hvor du føler, efter en halv time på stærmarser, så går du ned, og så bevæger du dig super, super langsomt, fordi du er bare helt udlagt. En ben er jo fuldstændig uh, fried. Ja, ja, Også fordi, at du tager double steps, Ja. Op af de der trapper, fordi du gerne vil have noget glutes. Du vil have nogle glutes, præcis. Dang. Shit, man, evighedstræning. Fuldstændig. Fuldstændig. Og så lægger du også mærke til, at du laver, det, du laver en halv time, efterfulgt din træning, så går du hjem, du ligger på sofaen, og du er bare helt slukket. Ja. Overgår ikke noget som helst. Ja. Du overgår ikke rejst op af hendes fjernbetjening, så ødelagt kan man være. Ja. ja. Så det, det, er måske lidt at mærke efter, om, om ens cardio den udtrætter. Fuldstændig, en. ja og hvis den gør det, så skal man måske finde noget der har en lidt lavere intensitet. Ja. Og det kan også være at gå på et løb jo. Altså, mm. men det her med at lave noget der er lidt mindre øh, hårdt, for det er virkelig hårdt. Altså sådan relativt til en god tur at gå på større masterne. Mm. Ja, det er det. Eller øh, spinning, mm. Mm. for eksempel, ikke? Ja. altså der er sådan. Og igen, vi snakker kun for vægttape, mm. når vi snakker bodybuilding også, at det her med at man vil gerne kotte. man vil gerne bare smide fedt, så vil man også gerne have, en, lave en form for cardio og en bevægelse, som har så lille en impact på din styrketræning, fordi det er jo, du vil jo gerne vedligeholde så meget muskelmasse som overhovedet muligt, så det går ikke, at du laver et eller andet ved siden af, der gør, at du præsterer dårligere i din styrketræning, som er din primære ting. Præcis, det er se. Ja. Det er så præcis. Ja. Så det er også det, det handler om, som du også lidt sagde øh, i starten, at sådan, det, det handler jo om, at, at hvad er målet med cardioen? Mm. Er det at smide fedt, eller er det at komme i bedre form, er det for sundhedsmæssige årsager? Hvad er målet med cardioen? og så også lidt bestemme yeah. øh, intensiteten derudefra, fra, og hvad man i øh, som helhed laver, du nævnte det der med, at skrue ned for sin styrketræning. Mm. Fordi hvis øh, styrketræning og øh, kardiotræning vægter lige højt, jamen så er det klart, så skal man også. Du har kun så meget energi, yeah så bliver du nødt til at justere. Og du, du skal bruge den smart ja. lige præcis. Ja, lige nøjagtigt. Mm. Og det er så set det. Så hvis du laver din, laver din cardio, hvis du gør det, du gør det, hvis sundhedsmæssige årsager, det vil jeg stort hele tiden anbefale. Øh, men for som et aggressivt værktøj til et fake forløb, så ja, finder findes så mange andre bedre metoder, som ikke udkører dig så meget, og som der holder på din styrke lidt bedre øh, med din styrketræning, altså. Ja. Så er det, faktisk. Okay. Ja. Cool. Tusind tak, med Så vil være med i endnu en episode. Jeg håber, I derude fik noget ud af det. Jeg håber, at I blev lidt klogere på cardio og pre-workout. Og hvis I ikke har hørt arm-episoden, vi lavede sidste uge, så gå tilbage og hør den. Og ellers så ses vi bare i næste episode. Peace. Peace. skal du gøre.